Brüssel. Nächster Stop, Sumatra. So, why? I just described in a good eight, so it's good. Is it? Det er den her. Den her færge, det skal vi med. Kan I se her? Vi er herovre. Vi skal med den færge hen til Oslo, og så er vi der. I først i morgen. Så ja, han skal med. Der går vi ind. Der er en elevator der. Lad os sætte den. Måske du ikke der? Så på Danmark jo, se. Se på de der ting. Er det galt? Det er så stort, mand. Det er den færge. Kan du se den her færge? Fuldstændig galt, mand. Kan du se? Her er den. Så skal vi ind. Kommer det nu? Ind. Er vi inde i færgen? Vi er inde, mor. Hvilken vej? Hvad er vores tal, mor? 58. Hvilken vej? Vi skal længere jo. 58-22 den her. Ej, jeg fik stød. Ej, må det er virkelig langt jo. Okay, jeg tror jeg stod herover. Den er her, mor. Men der er nogen, der gør rent herinde. Ja, jeg skal se. Se det her udsigt. Vi skal herfra fra Copenhagen, altså København, hele vejen fra et bi der, Danmark, og så hele vejen her til Oslo. Så her til Oslo. Og nu vil jeg vise jer, jeg kender stedet, og her kan I se, der er alt muligt. Og min færgen er lige tydelig. Gamersæt herinde. Se, er det gamersæt? Hej så. Sikke noget udsigt i København. Vi skal op på 11'eren, mor. Nej, ikke 11'eren. Hvad så? Hvorfor er det? Det er ikke. Ja. Hvorfor? Vi har søgt væk 6'eren. Væk 6'eren? Nej, hvor er du siden? Ja, jeg er sår i det her tøj. Så er vi her. Nu!
ud. Og så sejler vi. Kan du høre det? Er vi? Dan, det er det, du hader, ikke? Dan, det er det, du hader. Du hader skibet. Hvad? Nej. Ja, jeg ved, hvad jeg tænker på. Jeg skal slappe på en måde. Yes, let's go. Kom ind. Let's go in. Vej. Den her. Så er det ligesom den her. Okay, så Amelia, jeg ved ikke, om I kan se mig. Ja. Det regner og lyn udenfor, mens jeg flyver. Og vi flyver til Oslo. Vi er der i morgen nu, og så står de nede i sengen. Slik hernede. Du kan se det her, der regner på. Kig der. Kan I se her? Kan I se? Jeg skal gå videre. Hvis du snart vil sove, gør jeg. Nej, altså jeg står lige på toilettet, og I ser, jeg er inde i færgen. Og jeg er inde i færgen, og jeg kan se her, hvor jeg er alt muligt. Så like og subscribe. Der kommer en vlog mere, når vi når, så ja, der kommer flere nu, altså. Der kommer altså masser af dem. Jeg kan se her, men der er flere jo, der kan se. Så er det sgu ud, hej. Vi tager lige ved at slage Green Green Mamba. Det er en Pink Floyd, og det er en Black Green. Rart, du ønsker. Den her lyd her. Og du synes, at jeg gerne vil se alle sammen kunne jeg sætte frem og ryste med dem. Og vi må også godt tage hovedet med og ryste med det. Det er bare ryste helt frem, du ønsker. Vi har fire op ved slutlinjen, og jeg har slået noget her, som gør, at musikken stopper. Lad mig starte med at spørge, er der nogen, der har stemt på Pinguin? Oh. Og det var godt, fordi den er simpelthen ude. Wow. Det er kun dem, der videre. Så lad mig høre, nogen har stemt på Green Mamba. Så synger vi altså skub, skub, skub til hesten. Og så skubber jeg til en af de heste, der ikke er vundet i aften. Er I klar på det? Så vi synger skub, skub, skub til hesten. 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 Spark, spark, spark til hesten. Spark, spark, spark til hesten. Jeg er tilbage, mor. Det er kolumsker, vi har to heste bag.
hvis I kan give mig et verdenskab, så er det begge dine. Så ja. Vi siger, oh. Jeg ved ikke, om der vinder. Hvor tager 6 op? Jeg har vundet. Hvad? Det var en plads. Ja, ja, ja. Det ser uske ud. På dansk og engelsk. Og vi er her. Det er vores færge, vi står i Jylland. Og der er den anden færge, Clown der, som er her. Det er der, vi skal hele. Og her i København, vi skal hele vejen. Helt op til Oslo, og så vi er i Jylland nu i dag. Så er det. Godt, der er mange bølger alt muligt. Jeg skal fikse lige min hår med. Men jeg kommer i vlog i morgen, så ja, jeg tror, at slutterne er her, så tak fordi I ser med, så vi ses i morgen. Godnat.